Upstanding. What? Du skal lige vise mig det der, okay? Ja. Det er vist lige lidt for overpowered til, du må vide det alene. Han ved slet ingenting. Han ved slet ingenting. Han ved slet ingenting. Han ved slet ingenting. Op 4 eliminated. Mission successful. Jeg gemmer det. Jeg gemmer det. Jeg er fucking ligeglad, jeg gemmer det. Åh, oh, fuck. Åh, oh, det bliver gemt.